Hej og velkommen til Vibekes 5 minutter. Solen skinner, så vi rykker ud i haven. Og det er også fordi, der er noget, jeg gerne vil vise dig herude. Jeg kan lige fortælle dig, at de 5 minutter i dag skal handle om konflikten bagefter. Hvad sker der bagefter, når sønnen eller datteren har gået fuldstændig på den anden spidt og pludselig lader som ingenting? Men det skal vi snakke om. Først skal jeg vise dig min helt specielle tulipan her. Mange vil jo synes, at den her tulipan er underlig, og den er måske syg eller noget andet. Men for mig er den bare noget helt specielt. Og sådan er det også, synes jeg, med folk, som har ADHD eller autisme. Det kan godt være, at mennesker synes, at det er helt forkert, men jeg synes, det er helt specielt. Nå, tilbage til det, jeg vil snakke med dig om i dag, de her 5 minutter. Når nu, at vi kalder ham lige Lille Per, det kunne også være Lille Sofie, er gået fuldstændig amok. Han eller hun er bare blevet så frustreret, har råbt og skræget, kastet ting, har måske smadret noget, og mor og far og søskende, hvem der nu ellers er til stede, bedstemor og bedstefar, er fuldstændig frustreret omkring alt det her, der skete. Fordi det sker jo, bum, som lyn fra en klar himmel. Nogle gange kan man regne ud, okay, det var hårdt i går, der kan godt ske noget i dag. Og andre gange er det bare en trigger, vi ikke engang havde en anelse om eksisteret, som udløser denne her totale afmagt. Og jeg vil gerne starte med at understrege, det er total afmagt. Det er ikke noget, barnet planlægger. Barnet sidder ikke og tænker, i dag vil jeg lave total ravage, i dag vil jeg smadre alting og gøre min far, mor og mine søskende bange. Det sker ikke. Men det et eller andet trigger det her barns afmagt. Og så ryger man bare derned, hvor man har 2 muligheder, 3 måske, og det er flygt, angreb eller læg død. Det er de 3 muligheder, der er tilbage, når adrenalinen den bare løber helt op på max, og der er ikke nogen tankevirksomhed tilbage. Og så gør man ting, fordi man skal ud med det. Og det har jeg jo lavet flere videoer om, den her afmagt, og hvad kan vi gøre for at forebygge den og sådan nogle ting. Men nu vil jeg snakke om det, som der sker bagefter. For lige så hurtigt, som man kommer derop, rah, eksploderer, lige så hurtigt kan man jo komme ned igen. Og så er det ligesom væk. Fordi der var ingen tankevirksomhed, mens man var i den effekt. Så der er ikke en hel masse ting at tænke tilbage på. Jeg gjorde jo sådan, jeg tænkte jo sådan, og som der er det, når vi andre har været i en diskussion, så tænker vi tilbage, så sagde jeg, så gjorde jeg. Men der er ikke en masse ting at tænke tilbage på, for hjernen lukkede ned, og kroppen tog over. Så barnet kommer hurtigt ud af den her. Og det kan jo også være voksne, som har det her temperament. De kommer hurtigt ud over det og tænker, nej, jeg er fint, så er jeg glad igen, nu har jeg gjort noget op. Det er da ikke så godt, ting er smadret, men det er der nok nogen, der rydder op. Ellers må jeg selv. Noget af det her ligger selvfølgelig i, at der ikke er tankevirksomhed. Så meget i hvert fald, når man er i effekt. Og en anden ting ligger i, at empatien måske halter lidt. Hvis vi snakker autisme. Jeg vil gerne holde andre 5 minutter om empati og autisme. Fordi vi ser jo empati eller empatiske reaktioner. Men derfra så til at helt kunne forstå, hvad der sker i andre mennesker, og hvor kede af det andre mennesker er. Og ikke mindst at forstå, at andre mennesker stadigvæk er kede af det, når jeg nu er blevet glad. Det er svært. Så det er vigtigt, at der kommer ord på. Det er vigtigt, at der kommer ord på, øj, jeg er stadigvæk helt ked af det, fordi at tingene er smadret. Jeg er ikke helt glad endnu. Så det her barn lærer at forstå, at okay, selvom jeg er glad, kan andre godt være ikke glade. Andre kan godt stadigvæk være sure eller ked af det. Og det skal helst ikke være på en måde som, nu har du gjort mig ked af det, og du skal have det rigtig dårligt. Det skal ikke være, at vi nu skal hive barnet igennem konflikten 7 gange til, fordi han skal forholde sig til, at far er ked af det, mor er ked af det, og lillesøster græder. Men man må meget gerne sætte ord på, jeg tilgiver dig. Det er ikke sådan, jeg går og er sur på dig. Men mit indre er frustreret, stresset, nervøst, lidt med angst, eller hvad det kan være. Sæt de ord på, som I bruger om det barn. Fortæl, fordi du blev så vred. Eller man må også godt sætte ord på søsters vegne. Søster græd, fordi hun blev bange. Og stadigvæk er lidt bange. Fordi selvom du er glad nu, så kan hun godt huske, hvad der skete lige før. Men det allervigtigste, jeg tror, som forældre og søstre til de her børn, vi skal vide, det er, det her barn havde aldrig i sit hoved at ville skade dig. Det her barn havde aldrig i sit hoved at ville ødelægge noget, du holdt af. Hovedet var tomt, og kroppen havde den her effektreaktion. Og jeg tror, hvis vi går ind og virkelig får den til at synke ind, den fornemmelse, han har ikke gjort det, fordi han vil dig ondt. Han har gjort det, fordi han er effekt. Så tror jeg måske, at det bliver lettere for os selv at komme ud af det på den anden side. Den anden del af det er, at de børn, som truer, hvad med dem?
Men hvis barnet siger, jeg smadrer dig bare, lige så snart jeg bliver gammel nok, så smadrer jeg dig, eller når du sover, så kommer jeg, og så klipper jeg fingrene af dig, eller hvad man nu kan sige. Jeg har ikke så store erfaringer med det, fordi mange af de børn, jeg har haft med at gøre, har reageret fysisk, og har ikke planlagt det inden. Men dem, jeg har oplevet det med, som har planlagt det, har aldrig gjort det. Fordi de fik det ud, da de sagde det. Deres affekthandling var at sige det, at true, at skubbe til de andre og se, åh, nu skal I mærke, hvor forfærdeligt jeg har det. Men når det så var sagt, så behøvede de ikke at gøre det. Og det kan selvfølgelig godt være, at du sidder med nogle andre oplevelser. Jeg kan kun dele dem, jeg har oplevet. Og mit bedste råd er, at der i alle hjem er noget, man må gøre, når man kommer i affekt. Noget, man må slå på, smadre på. En boksebold, et eller andet. En trampolin med 10 bolde på, man kan gå ud og tyre til så hårdt, man vil. Eller noget, man gerne må, når man er i affekt. Noget, man meget gerne må. Sådan at far og mor ikke behøver at stå og råbe, nej, du må ikke, men sig, husk, hvad du skal. Fordi, nej, du må ikke, øger stressen og fastholder barnet i affekten. Fordi der er jo noget farligt. Folk råber også nu. Men hvis du i stedet for kan sige, stille og rolig stemme, jeg har brug for, at du gør det, vi har aftalt. Trampolinen er der. Eller hvad det kan være. Nu sidder jeg og kigger på en trampolin. Vi har haft boksebold i stuen i mange år af samme årsag. Og den virkede faktisk rigtig godt. Nå, men det var altså lidt mere end 5 minutter, beklager. Men hej for mig.